Hej og velkommen til den her video, hvor jeg tager jer med en tur til Norge. Det her er ikke et strikkepodcast afsnit, men det er en vlog. Så velkommen til. Vi er på vej over Øresundsbroen her allerede, og er altså nu godt på vej ind i Sverige. Og her er det altså solnedgangen, og vi kører natten igennem, og så er vi ellers godt på vej ind i Norge. Her kan vi se det første bjerg med lidt sne på toppen. Og så er det jo ellers bare fantastisk, hvordan bjergene de rejser sig rundt om os. Der var smukt vejr, klart vejr med lavt hængende skyer, og inden så længe, så var der altså også sne. Og det var sjovt, det der med at køre og se, hvordan landskabet det ændrede sig. Og så er der jo ellers utrolig mange tunneler ind igennem klipper og bjerge rundt omkring. Nu nærmer vi os målet. Nu er vi nået til Norge. Og det tog faktisk omkring 13 timer, lige knap 13 timer at køre. Vi valgte at køre fredag aften, så vi kunne komme afsted og kunne undgå lidt trafik og sådan nogle ting. Så vi har kørt natten igennem. Det er mest været min mand, der har kørt. Jeg har også kørt lidt. Og vi var godt bumpet, da vi kom frem. Det er ikke meget, jeg har fået sovet, selvom jeg har siddet ved siden af. Man bliver hele tiden sådan, går det nu som det skal, og så går det op, og så går det ned, og alt sådan noget. Og så kørte jeg inde i Oslo. Det var crazy. Der var bare mange tunneler op og ned, og frakørsler, alt muligt under jorden. Så vanvittigt. Men det gik, og vi er nået frem, og nu har vi fået indkvarteret på vores værelse. Det er faktisk blevet aften igen, og I kan lige se, Emily hun ligger lige heroppe og hygger sig. Og jeg skal enten sove her eller herover. Det må vi lige se, hvordan det kommer til at passe bedst. Så nu glæder vi os til at få sovet rigtig godt i nat forhåbentlig, så det ikke bliver sådan en afbrudt søvn. Og så skal vi ellers hygge os med familien her, og de andre skal stå på ski i morgen. Det springer jeg lige over med mit knæ, så der bliver lidt strikketid til mig. Og forhåbentlig skal jeg også ud og nyde det gode vejr. Der er masser af sne her. Vi er i Beitostølen i Norge, og det er super fint her. Så det glæder vi os til, og skal være her en uges tid og skal fejre jul. Her er jeg ude og gå en tur og nyde lyden af sne under fødderne. Og så står den ellers på hygge med brætspil i vores hytte, og selvfølgelig en masse strik. Det var godt, der var en stor entré i hytten, fordi der var meget fodtøj, mange skistøvler og jakker og alt muligt, der skulle være plads til. Så lige nu der ser det meget pænt ud, men senere der blev det altså mere kaotisk. Og så var der den her fantastiske udsigt, som jeg har filmet igen og igen i løbet af den her uge. Det var så utroligt smukt. Nu er vi på vej ned for at lege ske til pigerne og til min mand. Og her bliver alting lige tjekket efter, så det passer sammen. Her står Emily klar. Så var det altså i gang med at øve sig, når man nu ikke har prøvet det før. Her har jeg lige været henne og se mine børn og min familie komme i gang med at stå på ski. Men det er første gang, og det er altid spændende at se, hvordan det går. Men stille og roligt tempo, så får de gang i det. Så nu vil jeg gå tilbage til hytten og sætte mig og slappe lidt af. Se lige en flot udsigt her i Beitostølen. Der er, inden vi kom, faldet 44 cm sne. Og den hytte der, det er der vi bor. Stor og fin en. Med 2 etager. Rigtig norsk bjælkehytte. Der er lige den der nedgang ned til hytten her. Den er lidt stejl. Og den er også lidt glat. Og jeg har jo det her dumme knæ. Så jeg er lidt udfordret, hver gang jeg skal ind og ud.
af hytten. Så ja, det er lige før jeg bare skal sætte mig ned og kure. Det gik. Nu hvor alle er ude, så er der helt tomt her i hytten. Og ja, det er ret hyggeligt. Der er dog en ulempe, og det er, at alle møblerne, de står sådan langs med væggene. Så det vil sige, at man kan slet ikke nyde den der mega dejlige udsigt, der er lige der. Så jeg har faktisk tænkt, at jeg vil lige flytte lidt på en sofa, så jeg kan komme til at måske sidde, så jeg kan nyde udsigten lidt her, mens jeg skal sidde og strikke lidt. Efter frokosten gik jeg mig en tur for at se mig lidt omkring i byen, og så den her virkelig underlige statue, en slags trold. Og så var der de her bænke, der var fuldstændig fyldt med sne, så det var lidt svært at tage et hvil der. Der var sørget for et plastikjuletræ, som vi kunne få sat op her, så det bliver altså pyntet her den 21. Og så var der jo selvfølgelig mulighed for at producere lidt julepynt til det. Jeg var ude på flere aftengåture, både for at få lidt ro i hovedet, men også for at se, om jeg kunne finde noget nordlys. Og det lykkedes desværre nok ikke helt, men det her det var det tætteste, jeg kom på nordlys. Så efter en noget groggy første dag, så har den her dag 2 været helt vildt dejlig. Men nu er det godnat her fra Køjen. Mens de andre vandrer mod skibakken, så tager jeg mig altså lige en tur ud og går lidt mere. Jeg ville lidt længere ned i byen for at se, hvad der var der. Og min mand sagde, at der var et bryggerihus, som jeg også rigtig nok fandt. Det skal vi helt sikkert tjekke ud senere. Men nu skal jeg lige ind i butikkerne og se, om der kan findes noget garn her. Der var i hvert fald chokolade, og til faktisk nogle ret gode priser. 30 norske kroner for sådan en plade chokolade. Og så fandt jeg sandelig også garn. Helt almindelig supermarkedsgarn, men garn. Og så var det altså lidt sjovt lige at se alle deres forskellige typer kælke. Det er lidt mere avanceret end det vi har herhjemme i Danmark. Videre til Spar, hvor jeg også fandt garn. Og her fandt jeg faktisk noget, som jeg kunne have lyst til at købe med hjem. Det blev de her 3 nøgler, som du kan høre mere om over i mit strikkepodcast afsnit. Og så bliver der ellers leget i sne, og kælket og bygget snemænd og alle sådan nogle ting, som der hører sig til. Et godt slag partners. Og så skulle min mand og jeg altså ned og besøge det her bryggeri. Jeg drikker ikke selv øl, men min mand nyder gerne en øl, så jeg dødes bare med en dejlig Coca-Cola. Der var så hyggeligt herinde i bryggeriet med plader og musikanlæg og amerikansk stemning. Og så fik jeg altså kreeret et lille julehjerte ud af et af de garnnøgler, jeg havde købt. Det er blevet den 23. december, og i dag er vejret noget mere diset, som I kan se. Den smukke blå himmel, den har gemt sig lidt væk inde bag ved tågen. Og så lykkedes det lige at få en af de andre til at filme, mens min yngste datter, hun er på vej ned ad kælkebakken her. Så lykkedes det at finde et tidspunkt, hvor jeg kunne sætte mig ned og optage et strikkepodcast afsnit, så det kan du også finde her på kanalen. Og nu er det blevet eftermiddag. Tågen er der stadig, men den er der lettet lidt. Nu skal vi alle sammen ned på bryghuset og hygge os lidt sammen der. Så vi skal have bestilt lidt varm kakao og hvad det nu ellers var, folk havde lyst til. Og på turen hjem, der var vejret bare blevet flot igen. Helt klart, og solnedgangen kan man se her. Den her lille juleaften blev holdt med pølser og brød, som vi stod for. Og så skulle jeg ellers lige ud og se, om jeg kunne finde noget mere nordlys. Det var der altså ikke. Så er det blevet den 24. december, og vejret er blevet smukt igen.
Der skal gøres nogle forberedelser, og her var det altså en hobbykniv, vi måtte bruge til at få skåret flæskestegen. Men der var også lidt tid til at komme ud og både stå lidt på ski, og så også kælke. Det er altså en vild kælkebakke, de har her. Vi var flere, der gerne ville til julegudstjeneste, så derfor så googlede vi os frem til et sted, hvor vi kunne komme i kirke her til jul. Og man må virkelig sige, at vi har fået os en hvid jul i år. Og nu kommer der altså lige lidt video fra selve julegudstjenesten med dejlige salmer og også en lille solooptræden. Under denne her sang blev der tændt et lys for børn i verden. Børn, der havde det svært. Børn, der sultede og var fattige. Det var meget fint. Så skulle vi hjem igen efter den her dejlige gudstjeneste, og uheldigvis kom nogen fra vores familie til at sidde fast på den her stejle skråning. Men der var heldigvis en rigtig flink nordmand, som hjertens gerne ville trække det fri med sin seje Land Rover. Men julebordet var blevet pyntet fint, mens vi havde været i kirke. Og vi fik både spist og sunget om juletræet og åbnet gaver, og det var en rigtig dejlig aften. Så slapper jeg lige lidt af med strik, inden jeg også går i seng. Klokken er ikke engang midnat endnu, men de fleste de er gået til køjs. Det er hårdt at stå på ski. Hej, i dag er det den 25. december, juledag, og vi er stadig i Norge. Det er blevet plusgrader. Det har ellers været helt nede på minus 10, minus 13 faktisk i dag. Men i dag altså vi er på et par plusgrader. Så det er ikke helt så koldt i dag. Så jeg har ikke helt så mange dage tøj på, som jeg har haft nogle af de andre dage. Jeg kører også uden handsker indtil videre. Men ellers har jeg lige mine tynde strikhandsker med. Men nu er jeg lige på vej ned på skibakken hernede for at se, hvordan det går med de andre. Nu de får stået lidt på ski. Det er den sidste dag, der skal stås på ski i dag. Og så skal vi køre hjem i morgen. Så nu er vi også snart mættet af indtryk, tror jeg. Selvom det har været enormt skønt at være her og nyde naturen, så bliver det også godt at komme hjem igen. Men det var lige en lille check-in. Vi havde en rigtig dejlig juleaften i går. Ja, vi har bare nydt det. Der skete jo det for et par dage siden, at min svigermor faldt på ski og var simpelthen så uheldig at brække eller flække noget af hendes lårbensknogle. Så
Hun måtte køre sådan en tur med ambulancen og kom på sygehuset 2,5 times kørsel herfra. Det gik heldigvis godt, og hun er blevet opereret og fået sat et par skruer i. Og vi var lidt i tvivl om, hun ville nå at komme hjem til jul. Men hun ringede i går og sagde, at nu var hun klar og måtte blive hentet hjem. Så hun nåede hjem i går eftermiddags og var med til at holde jul sammen med os andre. Så det var enormt skønt, fordi det var jo noget af det, vi alle sammen havde glædet os til, at vi alle sammen skulle være sammen juleaften. Så det var næsten den bedste julegave. Så er det tid til at rejse hjem igen. Det er morgen, og vi har en fantastisk dag foran os. Her var det værelse, vi havde sovet på, som vi nu har rømmet. Og så er det altså afsted. Vi kørte omkring klokken 9 den 26. her om morgenen. Og det var så smukt at køre igennem landskabet nu i dagslys. Både igennem Norge og senere igennem Sverige. Jeg nåede desværre ikke at filme dem, men vi så faktisk et par elge på vej ned, som stod ude ved siden af vejen. Heldigvis så blev de væk fra vejen, så vi ikke blev generet af dem. Og her ved Oslo, der så vi lige Oslobåden ligge. Kæmpe båd. Og så var det altså igennem alle de her mange tunneller. Den her gang, der lod jeg min mand om det. Mange kilometer senere så bilen sådan her ud, og der var mange smukke broer. Endelig dansk jord igen, og så var det altså lige blevet tid til noget aftensmad, som vi fik her på McDonald's i Kastrup. Tilbage over Storebæltsbroen, som i dagens anledning går jeg ud fra, var lyst op i grønne farver. Og så tog vi lige et kort visit hos min bror i Odense, hvor hele min familie var samlet. Og dagen efter, den 27. fik vi åbnet de sidste gaver, og ja, så fik bilen altså også lige en tur i vaskehallen, så den kunne blive ren. Tak fordi du har set med. Hvis du kunne lide videoen, så like den endelig. Og har du ikke fået set mit almindelige podcast afsnit endnu, så gå endelig ind og find det. Vi ses!